Hvide Sand Student Sports. Vi har brug for sponsorer for at kunne udvikle på mulighederne for de studerende og på foreningen generelt. Professionshøjskolen University College Nordjylland arbejder med uddannelse, forskning, udvikling og innovation inden for områderne business, teknologi, sundhed og pædagogik. USN Student Sports giver mulighed for social og kulturel interaktion på tværs af uddannelserne, samtidig med at det er et initiativ til at hjælpe udenlandske studerende med at blive integreret her i Aalborg. Som sponsor kan I være synlige her i vores hal, hvor vi træner flere gange om ugen. I denne sæson har vores herre basketballhold spillet mod lokale amatører i deres ligaen her i omegnen.